Enemies mid tower down. Another bulwark falls. The enemy's middle barracks have fallen. The enemy's middle barracks just capsized. Next time to fall. Fresh nice. Mega kill. Double kill. Killing spree. Double kill. Men jeg må have nok styret der, Aoki. Ikke til generelt, hvad man ønsker, at I går på en. Sys. Det er så mange, der er dig, du er rundt der. Du er drevet dig, og fuck for det. Nej, sys. Nu kan jeg lidt nødt til at gå. Men jeg er ligesom... Double kill! Jeg er ligesom blot.